Lasse, Ja, vi har fået et spørgsmål via mail. Vil du høre det? meget gerne. Der står: Hej Lasse, jeg er en kvinde på 32 år, som har været igennem en hård skilsmisse, og siden da været ret uheldig med kærligheden. Et halvt år efter skilsmissen blev jeg forelsket i en gammel flamme, som desværre viste sig at have problemer med alkohol, og ikke var interesseret i et fast forhold. Vi så hinanden on and off i 2 år, og det var en kamp hver dag. Efter 2 år i helvede var jeg cølibat 1 år, hvorefter jeg kastede min alt opslugende kærlighed på en fyr, som var både optaget og lidt af en psykisk udfordring. Vi brugte næsten 3 år på først at være hemmelige elskere, og derefter forsøgte vi at få et forhold til at fungere, men det gik galt. Historien er selvfølgelig meget længere, men summa summarum, så har jeg været kastet rundt i managen i 7 år. Og nu oplever jeg, at jeg slet ikke har lyst til noget som helst med nogen som helst. Jeg har tvunget mig selv ud på nogle dates, men er ret ligeglad med udfaldet. Jeg har været fuldstændig kold med hensyn til kærlighed og sex, og det skræmmer mig. Kommer det tilbage? Får jeg lyst igen? Kan jeg blive forelsket i nogen igen? Det siger Ditte fra Aarhus. Hvad siger du, Lasse? Jamen det første, jeg vil sige til dig, Ditte, det er, at den rigtig gode nyhed, det er et rungende ja til, at selvfølgelig kan du få lysten tilbage til både dit kærlighedsliv og dit sexliv og til dating i det hele taget. 100% uden tvivl. Som jeg læser dit brev, så er du lige nu blevet rigtig godt træt af at få en masse dårlige oplevelser, og nu har du mere lyst til at fjerne dig fra scenen for at undgå at få flere slag i bøtten. Og det er helt naturligt. Det kræver nogle ting fra din side, og der er nogle endnu flere gode nyheder. Der er også lidt af et realitetstjek, du bliver nødt til at kigge på for at kunne komme videre herfra. Hvad er det? Jamen det første, du skal kigge på, det er, at der står præcis i dit brev, at du er blevet kastet rundt i managen, og at du har været ret uheldig med kærligheden. Og der bliver jeg nødt til at sige til dig, det passer ikke helt. Når du er blevet kastet rundt i managen, så handler det meget om, at du ser dig selv som et offer, at der er nogle andre, der har gjort noget ved dig, at du passivt er blevet smidt rundt som en bold i en pinballmaskine. Og det passer ikke, du har bare truffet nogle forkerte valg. Og den gode nyhed ved det her, det er, at du kan træffe nogle andre valg i fremtiden. Du skal bare klædes på til at kunne træffe de rigtige valg. Og det her med, at du er uheldig i kærligheden, nej, heller ikke. Du har igen haft et kompas, der måske ikke har været fuldstændig snorlige og kalibreret, som det skulle være. Og derfor har du kommet til at træffe nogle forkerte valg undervejs. Så vi vælger selv? Absolut 100%. Det er jo sådan nogle gange, at vi kan møde nogle mennesker, der ikke vil os det bedste. Og der har vi jo gudskelov en ret til at sige nej tak til at have med dem at gøre i fremtiden. Som de siger i USA, fool me once, shame on you, og fool me twice, shame on me. Du skal huske at dumme mig, ligesom George W. Bush gjorde i sin tid. Men det korte og lange, det er, at det er jo tilladt, at folk kan behandle dig dårligt én gang. Men begynder de at behandle dig dårligt gentagne gange, så er det dit ansvar, om du gider det i fremtiden. Jamen, hvorfor bliver kvinder i den her handicapparkering igen og igen? Altså hvorfor de bliver i forhold, hvorfor anbringer vi os selv i de her situationer? Jamen det er jo fordi... Det er jo en klassiker, det her. Ja, og det er jo en skøn ting, at mange kvinder har jo håbet om, at det kan blive bedre, og troen på, at hvis vi bare lige får rettet på de her små ting, så bliver det hele fantastisk. Og sådan er det ikke altid. Nogle gange må vi i stedet for at leve i drømmene og håbet om, at det kan blive fantastisk, kigge på realiteterne. Og sige... Og så i tide. Ja, ganske enkelt. Altså sige, det her, det duer ikke for mig. Jeg havde håbet på, at det kunne blive fantastisk i fremtiden. Men desværre, det fungerer ikke for mig. Hvad så nu med Ditte? Jamen, nu står hun jo der, hun har jo handlet, hun har hængt for længe i noget, hun skulle have. Ja, det kan man roligt sige. Nu skal hun videre, nu skal hun ikke gentage succesen. Nej. Hvad skal hun kigge efter? Hvordan kommer hun tilbage? Jamen det første, hun skal kigge efter, det er i virkeligheden at fokusere meget mindre på datinglivet, og meget mindre på at være desperat på, at nu skal det her fungere igen. Altså hun siger godt nok, hun er træt af det, men deri ligger der jo også et ønske om at gøre det anderledes. Og jeg vil sige til hende, få dig et liv. Og med det mener jeg, få dig et liv uden for dating, uden for kærligheden, uden for kæresteriet, hvor du ikke har behov for en mand til at fylde dig med det, du mangler. Så fokuser på dit liv, din familie, dine venner, fritidsbeskæftigelse, hvad det ellers er, du interesserer dig for. Så kommer kærlighedslivet og dating og alt muligt andet
som en fantastisk bonus ind i din tilværelse. Det kan du simpelthen ikke undgå at gøre. For du vil tiltrække mennesker på alle mulige andre leder. Altså de vil komme til dig selv, i stedet for at du desperat går ud og leder efter dem, og håber på, at det bliver godt, og så får et slag i bøtten en gang til. Så vi skal være lykkelige med os selv, før vi kan blive lykkelige med andre? Ja, det kan man godt sige. Det handler egentlig om, at i stedet for, at ens kæreste bliver selve i'et i ens tilværelse, så skal det være prikken over i'et. Så jo mere du har det godt med dig selv, udenom en kæreste, jo bedre vil du have det, når du får en kæreste, der har det på samme måde.